Første gang kan det altså godt være svært, men øvelse gør mester. Og det tager kun 5 minutter, så det er hurtigt overstået. Det giver sådan en god følelse, når man har gjort det. Der var godt nok helt i soveværelset, så der var ingen grund til at fyre mere op. Men der er gudskelov ikke lukket for den varme hane. Luk dit fjernvarmeanlæg, når sommeren nærmer sig. Det tager kun 5 minutter, og du sparer hundredvis af kroner. Over halvdelen af danskerne glemmer at lukke deres varmeanlæg eller gør det forkert. Hvis vi alle sammen får styr på sommerlukningen, kan vi spare enorme mængder energi og skåne miljøet. Først skal du finde sommerventilen, der lukker for varmen til radiatorerne og gulvvarmen. Hvis du ikke lukker ventilen, løber der hele sommeren store mængder vand gennem fjernvarmeinstallationen, og det er komplet spild af varme. Når du lukker sommerventilen, skal du også slukke cirkulationspumpen. Husk at tænde pumpen et par gange i løbet af sommeren, så de mekaniske dele ikke sætter sig fast. Nu er dit varmeanlæg klar til at gå på sommerferie, og du sparer en masse overflødig energi. Alt du skal huske er at lukke sommerventilen og slukke cirkulationspumpen. Den 15. maj holder Danmark National Sommerlukdag. Klik ind på sommerluk.dk og få mere information. Spar 3-5% på varmeregningen. Gør en forskel på bare 5 minutter.